Velkommen til Danmarks fedeste træningscenter. Det første, du møder, når du kommer ind, det er vores mega fede loungeområde. Vores frivægtsområde med håndvægte op til 60 kg, alle de greb, du kan ønske dig, og 6 tårne fra Eleiko. Vi har vores stack-loaded område, vi har vores plate-loaded område, og vi har cardiomaskiner til hele Fredericia. Vi har body roller. Og vi har 3 etager, så prøv lige at følge med. Vi har vores spritnye reformersal, vi har vores holdsal med det fedeste lys og ikke mindst de fedeste spejle. Og personligt der vil jeg sige, at det er de mest stilede omklædningsrum, jeg nogensinde har set i et fitnesscenter. Og en lille detalje, vi har USB-C og almindelig USB i alle skab, så om du skal oplade headset eller telefon, ind med det. Og vi har selvfølgelig også kryo, hvis du mangler følelsen af at stå i 140 minusgrader. Wellnessområde med sauna, koldvandsbad, koldvandsbrus, loungeområde. Vores kombi-sauna med mulighed for både infrarød og sauna-gus. Og så har vi selvfølgelig vores koldvandskar, som lige pt. Står på 3 grader. Så har vi vores spritnye underground. Vi har vores Hyrox område og vores spritnye bikesal, hvor der altid er klar til fest. Og mindst 90% af alt vores udstyr er fra Panatta eller Eleiko, så det er kun fra øverste hylde.